I dag skal jeg lege amor og finde ægte kærlighed til min ven Daniel. Der er dog et lille twist. Pigerne, de står bag et lagen, og for hver runde, så vil vi altså række lagenet højere op, og til sidst vil vi altså finde den kommende hustru. Der er et ekstra twist, som Dingo ikke kender til. Når han endelig har valgt sit udkårne, så får hun nemlig to valg. En date med Dingo, eller 1000 kroner cash. Lad os se, om vi kan hjælpe Dingo-far med at finde ægte kærlighed. Jamen, så er vi simpelthen i gang. Jeg er jo amor i dag, og jeg ved ikke, om skal vi give hånden, eller hvad tænker vi? Kan vi hurtigt få en historie her? Skal vi have stået med hånden? Okay, det er en vild historie. Bla bla bla. Dingo fortæller en sindssygt kedelig historie lige nu, så kan vi ikke bruge den her tid på noget andet. Hop ned og smid subscribe i stedet. Det er jo fuldkommen gratis. Og vi kan jo starte med her at kigge på skoene. Ja. Hvad tænker vi her? Du går meget op i sneakers. Ja. Det gør jeg. Lever jo af både at sælge sneakers og sælge vin, faktisk. Mm. Så jeg håber, at der er nogen her, der, der er friske på den. Mister Hul i blå sko. Flot mærke, dog. Det kan jeg lige sige. Ja, allerede der, så puff, vi er over middel. Mm. Ja. Jamen, du kører bare nummer et. Mit navn er Olivia. Jeg er 21 år gammel, og til hverdag så er jeg bartender. Og jeg bor i København. Jeg hedder Emilie, og jeg er 26 år gammel. Og jeg er også fra København, og jeg er jurist. Okay. Hun har allerede her, kan jeg høre, finansiel charme. Mm. Så jeg skal ikke arbejde altså 20 timer i døgnet. Du kan ikke lide arbejde. Ah, jeg hader arbejde. Du står jo her. Ja, jeg skal ligge derhjemme og drikke vin hver eneste dag. Ja, hej. Jeg hedder Josefine. Jeg er 19 år og går på gymnasiet. I min hverdag der spiller jeg, og så rider jeg. Og jeg vil gerne date Dingo, fordi at, altså, han ser sød ud. Ja, godt svar. Det eneste, der er her, det er bare, hun er samme alder som min lille søster. Så det kunne potentielt være min lille søsters veninde. Det ville være lidt vildt. Jeg hedder Cecilie. Jeg er 20 år gammel, og til daglig arbejder jeg i Audi som receptionist. Stille, ikke? Jeg leder faktisk efter, kan hun skaffe gode leasingaftaler og sådan noget. Ja, hvad ser vi? Kan vi det? Det kan jeg i hvert fald. Det kan du? Ja. Du er næsten mere en kunde end en date. Ja, ja. Altså, det er potentielt kunde, altså, du har her. Fint, for jeg søger faktisk en ny bil. Så kan du skaffe en Audi A5? Det kan jeg sikkert godt, ja. Sikkert. Det er godt nok. En Audi RS6, kan du det? Hvad med en Audi GT? GT? Ja, ja. Der har vi den. Sidste mand i Manation. Mand? Har du mixet? Det er sådan lidt samme stil som dig, faktisk. Du ved, sådan lidt beatet, ligeglade. Sådan. Gør man det her, du? Tager man sådan bukserne ned i flappen. Okay, den ting. Det er for at vise, jeg går Jordans. Ja. Du ved, det får du sige. Sæt et statement. Ja. Se mig, se min sko. Ja, men det er fedt. Jeg synes, det er fedt af. Ja, og synes, det er en flot sko. Jeg kan lige farve. Jeg hedder Senior. Jeg er 21 år, og så til daglig studerer på CBS. Så laver jeg TikTok på fuldtid nærmest. Og så vil jeg gerne date Dingo, fordi jeg virkelig gerne vil blive Twitch-streamer. Ja, det, jeg kan godt lide, at hun troller allerede, fordi selvfølgelig vil hun ikke være Twitch-streamer. Det ved vi alle sammen godt. Folk ser ned på Twitch-streamers, ikke? Og det er derfor, vi er sammen her i dag. Ja, jamen, vi støtter det hinanden. Det er det, altså. Fuck dem haters. Fuldtids TikTok. Ja. Nu det husker jeg. Det er kontroversielt. Du får tilbage hende. Red flag for mig. Red flag for mig. Hvordan har du så med, hvis man sidder og spiser chips og hygger og headset og sådan noget? Hvordan har du med det? Altså, det skal man have lov til. Jeg vil jo super gerne være en del af det. Okay. Okay, så det er et collab? Det tænker jeg. Jeg tænker, vi skal have en fælles kanal. En kærestekanal? Simpelthen. En kærestekanal. En sikker vinder. En sikker vinder. Jamen, det eneste, det sådan, jeg tænker her, det er bare, at jeg har et andet med. Unge piger. Og det er så ked af, at man kan ikke gøre for, hvornår man er blevet født. Var det 19 år? Hun brækker lidt med tæerne. Ja, hun brækker med tæerne. Hun er lidt ked af det der. Jeg bliver 20 i år, bare du. Bliver 20 i år, det gør vi. Så jeg bliver nødt til at høre her, hvad vil du, efter du er færdig på gym? Altså, jeg tænker lidt, at jeg gerne vil arbejde på Novo Nordisk, faktisk. God damn! Nej! Novo Nordisk? Har du kontakter, eller er det... Ej, ikke alt det der business hver gang. Nej, kan købe en out. Nå, okay, okay. Min mor arbejder på Novo, og det gjorde min far også, men nu er han selvstændig. Jeg elsker ting, der bare binder. Der binder sammen, du ved. Connection. Ja. Og jeg føler ikke, hvis man ikke har en sko uden snørebånd, så er der ingen connection. Ja, fedt. Nummer 3, du kommer bare. Sødmælken. Daheim. Det er altså sød, sødmælk. Det er altså ked af. Jeg prøvede altså at være en god egen. Så vil du gerne give mig en krammer, selvom jeg er svin? Undskyld. Du klarer det virkelig flot. Du klarer det virkelig flot. Men jeg ved, det er ærgerligt, det er skoene, der skal gøre det. Ja. Men altså, vi ses på Novo Nordisk, ikke? Ses på Novo Nordisk. Næste runde. Du har smidt den første ud. Hvad tænker I om store næser? Ja, det er godt. Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg tror ikke, det er blevet stillet før i Danmarks historie, men lad os høre det. Jeg kan rigtig godt de store næser. Jeg synes, det er meget maskulin. Så stor næse, det er noget, der tænder mig. Hold da kæft. Ah. Ja, nummer 2.
Altså, jeg kan også godt lide store næser. Jeg synes, det giver karakter til ansigtet, så det vil ikke være noget problem for mig i hvert fald. Store næser giver karakter til ansigtet? Ja. Jamen, altså, jeg er helt enig. Jeg har datet et par stykker med store næser, så det er helt fint. Ja, hvad siger vi her? Den sidste, den sidste næse. Kom, hun er allerede en hætte. Jeg ved, bare vær ærlig derovre. Vær ærlig. Hvor stor er en stor næse? Hvad snakker vi i centimeter? I centimeter? Skal jeg lige give... En 18-20 stykker? Ja, den er i hvert fald stor. Jeg tror, det bliver lidt for meget det gode. For meget det gode? Ja. For meget det gode. Hvad er jeres dårligste vane eller noget, som er et red flag ved jer? Jeg synes, det er et lidt red flag, at jeg laver TikTok. Er hun selv laver TikTok? Det er fedt. Ja. Fordi det er også fucking cringe. Jeg accepterer, hvad fuck er det, jeg laver med mit liv, men hey, get that back. Come on. Det er lidt halv små cringe, men alligevel fedt. Ja. Man skal gøre, hvad man elsker. Ja. Jamen, jeg kan godt være stedig en gang imellem. Sådan. Så ja. Du vil gerne bestemme i forholdet? Lidt måske. Lidt. Ja. Hvad med dig selv? Er du sådan en, der har meget sådan bukserne på i et forhold? Jeg har ingen tolerance. Ja, okay. Ingen tolerance. Altså, jeg vil sige, jeg er rigtig dårlig til at svare på beskeder. Jeg har det med at ghoste lidt. Jeg har ofte travlt, og der er altid gang i mig, så jeg kan godt være dårlig til at svare på beskeder nogle gange. Du er ikke dårlig. Det er fedt. Det er fedt. Det er skide fedt. Det er fedt. Så kan man leve, det gør jeg selv. Leve hver sit liv. Ja. Så kan man lige mødes en gang i måneden. Yes. Okay, en gang i måneden. Okay, en gang i ugen måske. En gang hver anden uge, ja, kan vi sige. Altså, jeg tror, min hænger lidt sammen med nummer to. Jeg spiller computer, så nogle gange fordyber jeg mig lidt for meget i det, og så svarer jeg ikke i 5 timer. Så det vil mange af mine venner i hvert fald sige, at det er et flag. Hvad spiller du? Jeg spiller Counter-Strike. Hvem FIFA? Jeg har prøvet at spille FIFA. Jeg er ret god til det, men det interesserer mig ikke. Det interesserer dig ikke? Nej. Hvad med druk FIFA? Druk FIFA, det lyder sjovere. Det tror jeg er noget for mig. Hvad med LOL? Nej. Hvis I skulle lave den første video sammen med Dingo, og det altså skulle være en video, hvor I skulle kysse noget på Dingo i 24 timer i streg, hvad ville I så kysse på ham? Jeg vil nok vælge næsen. For at starte lidt intimt, men stadig forsigtigt. Okay. Godt svar. Nummer to. Jeg tror også, jeg vil gå med næsen, og så for ligesom at bekræfte, at jeg kan faktisk godt lide store næser. Ja, jeg tænker at kysse din controller. Altså, den er ikke en del af mig. Altså, det kan godt være, at jeg er nørd, men altså... Meget okay, ja, fint. Okay, kys min controller, fordi min finger har rørt controlleren. Så får hun finger. Eller får... Jeg tror, jeg vil tage hånden, for ikke at starte for hurtigt. Slow and steady. Okay. Du sagde hustru. Jeg sagde elskerinde. Mm. Og elskerinde skal kunne ture. Og kys min krop. Lige præcis. Derfor, nummer 3. Desværre, vi er ude. Du må gerne reveal dig selv. Skal vi give en hånd? Hey. Sød pige. Sød pige. Flotte bukser, det har jeg rost. Skal jeg ikke have en krammer, eller kan du give en krammer? Ja, okay. Det er jeg ked af. Du gjorde det godt. Ja. Jeg med det, hun er hurtigt. Tak. Ja. Ja. Det var ikke godt, det der. Kan vi lige se lidt mere? Nu får vi altså et bedre blik af deres outfit. Hvad tænker vi? Kan vi lige få et rundown igen? Mm-hmm. Vi har en hoodie herover, så har vi den lange skørt der. Jeg er lidt tvivl om, går. Er det en flyverdragt, vi har på? Det ved jeg ikke. Okay. Så godt ud. Ja, så har vi det, der minder om en crop top herover. Hun vil ikke lige vise endnu. Du ved, der er lidt jagt derover. Det kan godt lide. Ja, og hvad tænker du? Du sagde jo egentlig, at det her var den klassiske stil til at starte med. Ja. Og det bryder vi fuldstændig med hoodien. Ja, hun mixer den. Men det er også det er Jordans, ja. Så er det nederdel, og så er det hoodie, så er det lange negle. Det er, jeg ved ikke, om det er trampertøsen fra Vestegn eller hvor vi er, men det er altså et mix. Okay. Men jeg kan lide det. Okay. Det, jeg vil have til nu, det er, at I skal få mig til at grine. Vi kan starte hos nummer 3. Hvad ser vi herovre? Gangster. Jeg vil gerne spørge, hvilken farve dine øjne er. Det ved jeg ikke engang selv. Grønne og... De er blå. Grønne. Nej, de er ikke blå. Ja, du har lige sagt, du ikke ved det. Jamen, grønne, blå, gule, et mix. Ja. Et mix af det hele, tror jeg. Simpelthen et mix, det er ligesom en Porsche. Ja, okay. Okay. Jeg synes faktisk, det var sjovt. Ja, jeg kan også mærke, at jeg skulle lige catche den. Ja. Det er sådan lidt spurgt. Ja, det var virkelig spurgt, men hun er sådan lidt spurgt derovre. Ja. Hvad er forskellen på en Ferrari og en bunke med døde babyer? Døde baby jokes. Bahaim. det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke en Ferrari i min garage. Hun stønner så god, synes hun selv, den er. Ja, hvad ser vi her? Nummer 1, bartender. Gode vibes, kom over. Det plejer at være fyren, der får mig til at grine. Men jeg er bedre til sådan at lægge nogle sure replikker. Så jeg vil gerne spørge dig, Daniel, om du er kristen? Det er vel teorien. Nå, det er jeg ked af, fordi jeg havde planlagt, at vi skulle synge lidt senere.
Okay. Dirty minded. Nej, nej. Humor, ja, altså det. Hun ved, hvad hun vil have. Hvad tænker du? Hvad kan du godt lide en pige hurtigt prøve på dig, eller kan du godt lide, at hun sådan lige kører den lidt ud? Kan du følge mig? Kører den meget ud? Ja. Det tror jeg på. Siger du, er nem? Siger du, er nem? Ja, det tror jeg, du er. Piger, tror I, at Dingo er nem, ja eller nej? Nej. Nej. Nummer to. Så længe han kun er nem for mig, så er det okay. Okay. Ja, men nummer tre, hvad tror du her? Jeg tror ikke, han er nem. Jeg tror, at han er jomfru. Daheim! Ja, okay. Skal jeg skuffe dig, eller hvad? Har du været der? Ja, der er et ræb herinde. Nej, ikke hvad. Der er et ræb herinde, så når må jeg tage ræbet. Der er et ræb herinde, ja. Kan du bekræfte, at du er jomfru eller ej? Ja, det er. Jeg elsker at være i byen sammen med dig. Og jeg har set dig score i byen. Oi! Det har jeg. Og den måde, du scorede pigen på, det var, at du dansede. Mm-hmm. Kan I vise os en lille dans, som du måske ville kunne score Dingo i byen? Ja, jeg plejer mest at danse, når jeg har fået lidt alkohol indenbords, så slår jeg mig løs. Men det har jeg ikke i dag, så I får en lille... The grump moves. Det vil jeg have. Okay, det er flot. Det er flot. Rigtig flot. Og en lille den der. Ja. Okay, hvad tænker vi om en slags dans? Det er meget frækt. Ja, det er meget frækt. Det er meget frækt. Jeg laver den her. Gå ud, lige markere mig. Sig hey. Hey. Ja, okay. Det er en Fortnite-emote, det der, til dem, der ikke ved det. Hvad siger vi nummer to her? Kan vi få en lille dans? Til at sige, jeg plejer også at få lidt mere indenbords. Men det var ikke måske sådan lidt mere like, sådan cat daddy-agtig. Okay. Hvis jeg skal... Ja, okay. Jeg ser den. Der var lidt moves her også. Ja. Du lød... Det er igen hofterne. Ikke? Come on. Pistol. Det er lækkert. Og nummer tre, der skal være noget fuldstændig hiphop. Ja, der skal være... Ja, kom. Ej, nu kommer pejdansen. Pejdansen. Det er... Hey, dig der prøver at score mig, du skal gå den vej. Dig der skal gå den vej. Du skal gå den vej. Hvad nu pejdansen, hvis vi dansede? Hvor vil du så pege hen? Pege hjem. Pege hjem? Ja. Til hvem? Til mig selv. Med mig? Det er et godt spørgsmål. Okay. Det, der bekymrer mig lidt, det er, at de alle sammen skal have alkohol, for at gide at danse. Ja. Jeg elsker hun bare at danse. Ja, bare derhjemme, når jeg står og laver mad. Jeg tror simpelthen, det jeg bliver nødt til at gøre her, det er at sige, at bartender drikker simpelthen meget. Ja. Olivia. Du drikker simpelthen meget på, mand. De klapper os. Nej, Olivia. Bartender. Ej, er der stadig gode vibes? Ja, der er stadig gode vibes. Og sød og god til dans og, ja. og giver mig gratis drinks i byen. Ja. Finalen, Dingo far. Simpelthen to skønne piger tilbage. Nu har vi rullet lidt mere op, så man kan se næsten hele deres outfit. Hvad tænker du? Jeg vil sige, vi er altså det er 10/10. Det er spitze det her. Det er rigtig godt. Ja, det er rigtig godt. Dejligt. Hvordan er det at høre, piger? Dejligt. Super. Iskolde tøser. Ja. Forventet. De ved det godt. De ved godt, de er lækre. Yes, det er præcis. Fint. Simpelthen. Det samme også jo. Nej. Okay, ikke. Men nu vil jeg gerne give pigerne en mulighed for lige at bevise mig som amor. Mm-hmm. Som amor. The God. I lige præcis. Hvorfor det er, at vi skal vælge dig, så derfor vil vi gerne høre, kan vi ikke få en kærlighedserklæring til Dingo? Altså, jeg vil sige, nu har jeg ikke set ham, men ud fra, at han vil være med til det her, så viser det meget om, at han er selvsikker, og at han tør at tage chancer, og det sætter jeg pris på. Okay. Så hvorfor er det, du synes, at han skal vælge dig som sin date? Hvad tror I, at I kan få af fremtid sammen? Altså, han sagde, han godt kan lide penge, det kan jeg også godt. Jeg tror, vi kunne skabe lidt af et empire. Så jeg ser i hvert fald, at vi kunne skabe noget godt sammen. Skal et hus i Marbella. Simpelthen, hus i Marbella det hele. Okay. Men du, det er ikke det eneste, det handler om, hvis de har lov at påpege. Nej. Det er jo fordi, vi havde en tidligere, der gik på gym. Ja. Og der er bare stor forskel. Ja. Jamen, jeg synes, at Dingo er super interessant, fordi at, han er Twitch-streamer. Som sagt, det vil jeg også gerne opnå. Jeg vil også gerne sidde og spille FIFA og spise chips med mine headphones på hele dagen. Jeg vil også gerne være jomfru. Vil også gerne være det. Hende er i pitchet godt. Ja. Nu skal du faktisk vælge din udkårne. Intens musik. Ja. Intens musik. Hvad tænker vi? Åh nej, hvad vælger de er begge to. De er begge to virkelig, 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 virkelig søde. Det jeg tænker her, det er, at vi har en, der bliver nødt til at blive sat på plads herovre. Ja. Hun er simpelthen for meget selvtillid. Vi skal lige få hende til at sige, okay, hey, husk nu. Det er mig, der bestemmer. Okay. Ikke? Det tror hun har brug for herovre. Ja. Lige et realitetstjek. Og så herovre, der har vi en, der er super sød og virkelig flot tøjstil, alt spiller. Hun er simpelthen for høj. Hun er længstig.
Lengthy? Ja, lengthy. Dem, der ved det, de ved, hvad det er. Alright. Så hvad? Så! Har jeg stadig ikke sagt? Okay. Så det der er, vi laver en sten, saks, papir. Ej. Ja. Det vi gør nu, det er... Spillemusik. Kan vi få endnu en sang her? Ja, kom. Det er, jeg bliver nødt til at vælge en, der minimum er lige så høj som mig, hvis jeg ikke laver. Og derfor så kan jeg se her, at vi har en, der er højere. Så det vil sige, det er, jeg bliver desværre nødt til at stemme nummer 1 ud. Fornøjelse. Simpelthen. Lad os se. Nå, simpelthen lengthy. Jeg ved ikke lige, hvad han snakker om. Det er jeg ked af. Altså, det er mærkeligt. Der er nogen, der kan klare det. Ja, det er rigtigt. Men ja. Så super sød, men skal vi prøve at se? Ja. Jeg kan godt se. Altså, jeg vil gerne sige, at jeg er 1,78. Ej, det passer. Du er ikke 1,79. Det er du ikke. Hun er jo langt højere end dig. Ikke? Altså, jeg er 1,80. Ja. Jeg er 1,80. 1,80? Står med pas. Ja, okay. Ja. Fint. Tak for det. En, to, en, ja, fint. Du har valgt din kommende hustru, din date i Teslaen, alt det her lækkert. Skal vi lige se, hvordan hun ser ud, om du føler, du har valgt rigtigt. Kom frem. Nå, altså det der krav. Simpelthen. Ja, hej. Nå, I skal på date sammen, men der er jo faktisk et lille twist, jeg ikke har fortalt dig, som hun godt har vidst hele vejen igennem. Senior, det lyder ikke godt. Har nu muligheden for at lade være med at tage på date med dig, hvis. Og så får hun 1000 kroner. Wow! Jeg ved jo allerede godt svaret. Jeg har valgt den mest lavede. Nej, den danske Mr. Beast. Men. Så vi skal jo have, eller vil du lige forsvare dig selv? Hvorfor? Ja. Du kommer bare med det. Jeg lover, i stedet for, hvis du tager med, så giver jeg en overnatning på Dangleterre. Okay. Ja, så. Spændende. Eller vi kan også bare tage det i lejligheden. Jeg er ligeglad, men det er i hvert fald muligheden. Okay. Så der er Dangleterre også. Den ryger lige oven i daten. Det og kan vi. Eller der er 1000 kroner. Løb væk så langt, altså langt væk fra ham og den store næse. Mm. Hvad vælger du? Jeg tror faktisk, at jeg må ende på de 1000 kroner. Ja. Det er I'm godt, out. Det der. Det er I'm godt. Out. I'm out. Farvel. Farvel. Simpelthen. Hun ender med at vælge de 1000 kroner, og Dingo, han er altså efterladt i København, helt alene på Dangleterre.